Hallo YouTube, og velkommen til episode 11 af TerraTech. Nå. Jeg har lige kørt lidt rundt og smadret lidt forskellige ting, hist og pist. Så kørte jeg mod den næste quest, fordi den var en hel del langt væk. Anyways, jeg ved godt, jeg har været langsom at load dem her op, eller upload de her videoer. Men det er på grund af påske, og jeg tænkte, I vil nok hellere have et ordentligt boom af det hele, og ja. Så jeg har misset 2 dage. Håber, jeg overlever. Anyways, den her quest herovre er den, vi kommer til, og lad os se på, hvad det end kan. Jeg kan garanteret være super nederen, fordi hvis det er den, jeg tror, det er, så skal vi eddermame passe på, hvad jeg laver. Fordi den har nogle gigantium blocks, så vidt jeg ved. Ja, det har den. Det er den der med de kæmpe kanoner. Denne her er der potentiel chance for, at jeg dør til. Det er helt sikkert. Skal vi lige... den har mega guns. Den voldsmadrer mig. Er der noget, jeg kan gøre, der er smart? Det er der. Ej, jeg ved bare, den kommer til at umbasmadre mig, mand. Så jeg gør et eller andet åndssvendt. Tænke. Ah, come on. Det kommer til at skyde så latterlig hårdt, mand. Jeg kan ikke rigtig gøre andet end at bare prøve at bombe den så meget, at jeg nu muligvis kan holde afstand til den, og så håbe på, at det der skjold, jeg lige har lavet foran mig selv, der rent faktisk virker. Jeg tror ikke, det er nok. Ærligt, så tror jeg simpelthen ikke, det her det kommer til at være nok. Det her det bliver den dummeste opgradering, jeg længere laver. For ikke at sætte nedgradering. Problemet er, at den vi skal op imod nu kommer til at have nogle ordentlige guns, og de skyder meget langsomt, men når de endelig skyder, man, de kommer til at voldsmadre den her lille lortebil. Hvis jeg ikke gør et eller andet. Jeg tror, at det her er det bedste, jeg kan gøre. Og så håber på, at den skryder min front. Det gør det, at jeg kører herop så tæt på som muligt, uden at køre for tæt på. Er du registreret? Nej, det er du. Problemet, den har lige så langt, den har hvis ikke længere afstand, end jeg har. Kom nu. Accepter for helvede, jeg er her. Der. Godt. Jeg må ikke engang snyde, så jeg er tæt på her. Det må jeg gerne, så skal jeg kaste mig en kloster over.
Er det nok til at registrere, at jeg er her? Eller skal jeg fysisk sidde i klodsen? Jeg skal nok fysisk sidde i klodsen. Du accepterer ikke, at jeg er her, eller hvad? Det er for dårligt. Kom nu. Skal jeg ind her for det her? Ja, jeg skal. Det er lucky, mand. Åh, det er åndssvagt. Nå, det vi gjorde her, det var meget smart. Og samtidig fucking åndssvagt. Dæk med det der. Jeg skal lige have cleanet bilen op igen. Sådan her skal den jo sjovt nok ikke se ud. Jeg hader den der. Hvis den rammer mig forkert, eller generelt bare rammer mig den vogn, vi lige har slået ihjel, så vil jeg sige, at den instant smadrer mig. Og det er på grund af de der kanoner der. De er de der militærkanoner. De er voldsomme. De gør rigtig, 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 rigtig ondt. Men det var måden at komme udenom det på, om jeg gerne. Men vi har fået 2 kister, så det er super. Hvad har vi fået? Vi har fået nogle vågne, hopper, skraldespandsting. Ikke noget specielt godt. Nej, jeg skal sgu da ikke sætte det der. Okay, fint. Bum, væk. Det er, vi klarer den da, så det er okay. Så skal vi videre til næste mission. Den er 2,2 væk. Det går nok. Der var flot ramt ved siden af. Ved du, hvad vi faktisk lige kan gøre? Vi kan jo skifte nogle ting ud her. Sådan der, jeg lige tænker mig om. Vi kan fjerne det der. Så kan vi fjerne dem her. Så kan vi fjerne den der, og så kan vi rykke den der derned. Og så kan vi fjerne de her 3. Nok lidt mere end den. Nok den her også. Og så kan vi gå her, og så kan vi tage den nye guns på, fordi de er fucking seje. Og så engang her, du må ikke engang sidde der. Det er for dårligt. Skal jeg fjerne flere ting, før du kan være der? Du skal være langt ude, mand. Okay, så fjerner vi en hel række mere. Må jeg sætte dig på nu? Jeg mente godt, du kunne sidde sidelæns, de dumme. Nå, okay, så gør vi noget andet. Så gør vi sådan her. Vi placerer dem her ude på siderne. Det er lort der. Og så burde jeg være i stand til at sætte dem her herude, ja. Sådan der. Det æder med guns, dog. Ja, vi kan ikke rigtig få plads til den sidste. De her guns, ikke? De er bare dumme. Bum. Og lige se, hvor langt vi kan skyde det lort. Helt derovre, mand. Duk. Nå, lad os komme videre. Og vi lige modificeret den lidt her. Det
Det var så den bil. Lige frem de pæneste guns, jeg har sat. Ved du hvad, jeg tænker sgu lige vil sætte dig... Næsten dumt ikke lige at gøre det, når der er plads til det herude. Lige sørge for, at de ikke bliver skudt i smadre. Selvfølgelig at de bliver ramt. Det er boblebilen, det her. Det er en Toyota Corolla. Det er det så ikke. Ja, ham derovre, han skal da smadres. Han skal have et stort bank, skal han. Bum, væk med ham. Ordentlige kanon, dog. De er så ligeglade med, hvor meget skjold man har og alt muligt andet, mand. De springer der bare i luften. De her små piskjolde, de er ikke en skid værd mod de her guns her. Det er jo også sådan, det helst skal være. Det skal helst være sådan, at det er mig, der smadrer dem, og ikke dem, der smadrer mig. Nej, du skal også bare dø. Nå, så stod vi skævt til den der tavle. Der er den der. Godnat. Det eneste problem er med de her klodser her, ikke? Det er, at de smadrer så meget, at det er sjældent, at jeg får klodser nu. Fordi de her, hvad det hedder, kanoner her, de smasker dem til 1000 stykker. Men sådan er det. Det er trade-offet ved at bruge Oompa Poompa-kanonen. Faktisk ikke helt præcis, hvad vi skal lave herovre på den der island der. Der står, at vi skal finde en eller anden mining island. Ja, main island. Find the main island. Bla. Ja. Ham der, han skal dø. Bare lige ind for range, og så... BANG! Det var hele hans røv, der røg. Nå, han skulle da ikke bare tage det. Godnat. Lige tage hans klodser med. Det er ikke særlig tit, vi får nogen nu, synes jeg. Der skal vi lige herovre på den anden side, jeg kommer til at smadre den. Sure. Og lige den sidste. Så er den der. Op i ørken-ting igen. Ørken. Dyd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 
Nej. Er det på tide, vi skifter de der skide hjul, tror jeg. Væk med hjulene. Jeg samler dem op lige om et øjeblik. Jeg skal bare lige have skiftet de her hjul her. Nu er jeg træt af at have dem. Okay. Skal vi gå mega El Grande, eller skal vi gå lidt mere moderat? Jeg tænker, at vi sætter en lidt mere moderat hjul på. Hvad var det, der dumpede ned der? Der faldt et eller andet ned. Jeg skal ikke være var. Nej, hvor det var. Hvorfor må jeg ikke sætte de hjul på der? Det er fordi, de er for store, selvfølgelig. Okay, fint. Vent lidt så. Jeg kommer til at ødelægge tyngdepunktet på min bil fuldstændig, men jeg skider op i røven med det. Der vælter ting ned i øjeblikket. Jeg ved ikke, hvad der vælter ned. Jeg hører det bare, men jeg kan ikke se det. Så er det sikkert ikke vigtigt. Kan vi lige få dig ind i bilen der? Sådan der. Og så går vi sgu El Grande hjul. Så kan vi sgu gå fuldstændig crazy. Okay, det er måske lige lært lidt nok.
Vi kan sætte grantehjul bagved, bare fordi vi kan. Vi får ikke lov til at sætte dem højere op. Det vil også være latterligt. Ah, det er fordi den der sidder selvfølgelig. Og så er det den der, der er i vejen nu. Og solpanelet er også i vejen. Okay, fint. Ikke de store hjul, jo. Så halvstore hjul, det er åbenbart det, vi skal køre med. Sådan der. Så skal vi bare have ankeret, det var herinde et eller andet sted begravet. Så sætter vi bare den nyt på. Sådan der. Og så samler vi lige alle de klodser op, jeg lige har smidt. Det er ikke ligefrem den pæneste bil, vi har nu. Fanden, den har aldrig været pæn, har den. Og så lige nogle skjold bag hjulene, så vi kan få dem dækket ind med noget reparation også. Der er lidt waste, men lad os bare putte dem på alligevel. De er nogenlunde dækket ind. Fucking anker. Ja, det er ankeret, der støder på helt vildt nu. Det kunne jeg også sagt mig selv, mand. Tag den der af. Lad være med at glide af helvede til. Put ankeret på der. Put hjulet på der. Kan vi stadig anker? Nej, det tænker jeg sgu da få et problem med. Yep. Den er pænt svær at styre nu. Nå, så er det der. Lad os se, om der er, hvis der er flat nogenlunde, kan vi stadig anker her? Nej, kan vi ikke. Vi får problemer med at anker nu, det var da irriterende. Yep. Så er det der. Til gengæld så kommer vi hurtigere fra. Anker, hvis jeg beder den og anker lige efter? Nej. Jeg får ikke lov til at anker, fordi at den er gøje. Og kan vi fikse det på en eller anden måde? Jeg tror ikke, der er nogen måde, jeg kan fikse det på. Den er for langt fra jorden af, nemlig. Så skal jeg sætte den et skridt længere ned. Så hvis jeg nu tager det her hjul og sætter herop, tager den her lige sætter herover. Lige putter dem her på her. Sætter det et skridt længere ned og sætter hjulet på der. Så kan vi anker. Ikke den bedste måde at gøre det på. Vi mister lidt den der ideen med, at vi er højere, så vi nemmere kan komme over tingene, men jeg vil hellere kunne sætte bilen ned, så vi kan lade bilen op med strøm og alle de her ting her. Det ville være dumt ikke at kunne i hvert fald. Sådan der. Videre til næste sted. Okay, så det her det er et flyvehops-ting igen. Jeg hader dem, mand. Jeg tænker, at vi kommer til at anker her, fordi der er fucking skævt, mand. Vi cykler lige herover, hvor den rent faktisk er.
Du må ikke smadre op. Ah, okay, nu forstår jeg, hvad det er, der sker her. Smadrer bare den der anker-ting der, vi har i bagrøven nu. Så vil jeg ikke sådan der. Åh, det er jeg ikke god til i dag. Plejer jeg at gå bedre for mig det her? Jeg mener, den angriber mig. Jeg er ikke sikker. Angriber den mig, eller gør den ikke? Så ikke meningen, at jeg vil droppe den. Nå, okay, whatever. Den gik i stedet. Jeg kan ikke huske, om den angriber mig, eller giver mig den. Det er ikke, når der er enemies i nærheden, som jeg regner med. Kan jeg komme væk fra enemies? Jeg kan lov til at deploye den der. Okay, den faldt ned. Super. På den gamle type bil her, vi har. Det er nok til at tage den der med. Forhåbentlig nok til. Du vil gerne have den der på armen. Ja, sådan der. Væk med den. Så går vi lige ned og henter... Det gør vi ikke. Vi tager lige den der kiste, der kom der fra himlen af. Suge det der op. I mellemtiden så hopper vi lige ned et hul. Så vi lige kan hente det, der ligger hernede. Nå. Og så jumper vi lige over i min anden bil, der står ikke nogen steder. Jo, der bil. Nu må jeg ikke hoppe op i den. Er det fordi vi er i flyvemode, der ikke må det?
burde være i stand til bare at kunne jump over i den. Åbenbart ikke. Okay, fjern den der. Tag den her og... Det er mærkeligt, jeg burde bare kunne hoppe op i den. Altså, det er du AI-styret, jeg ikke må holde sådan noget dumt noget. Okay, fint. Så gør vi bare, vi skifter den her ud med lille blok igen. Så kaster vi os selv op af bjerget. Dobbeltklikker vi på den, og så pakker jeg den anden sammen. Sådan der. Bum, færdig. Så skal vi hen og snakke med den derovre for at få nogle nye quests. Forhåbentlig nogle bedre quests end det vi lige har fået den her omgang. Jeg kan ikke lige nedlægge den der hele tiden dernede. Kommer til at genere mig. Jeg siger XP'en her, de gule klodser skal vi ikke have flere quests af. Jeg mener, det er vigtigt. Ikke vigtigt og ikke vigtigt. Så kun de røde nu. Den giver os militærblokkene, så den kan vi godt lide. Dem her kan vi ikke bruge til noget. Vi kunne tage den der. Bare for XP, hvad der for pengenes skyld. Vi tager den kun for pengenes skyld. Den giver os militærblokke, den vil jeg gerne have til. Den giver os de kanoner her, vi sidder med på lige nu. Realiteten er det, den giver mig. Hvad kan man sige, muligheden for at stige level 1. Det gør så også, at fjenderne bliver noget stærkere. Men til gengæld så får vi jo så også deres klodser, så... Sådan er det. Dø. Men der er ikke nogen point i at tage mere af den her, den er max level nu. Altså er det gule. Hvad vil du have mig til at gøre her? Ah, oh, calm down, okay. Lige dreje lidt rundt her, og så lige vende lidt, og så burde vi beskyde. Bare lidt på vores klods. Det vil vælge at køre på den måde, vi gør på lige nu, fordi jeg vil helst ikke miste klodserne. Det er det første af dem, vi får. Hvis jeg vender på røret, hvad det hedder fronten til, så får vi bare skudt dem totalt smadret. Jeg tror dog, jeg har taget hjulene på flest af dem. Sådan der, så er den der over. Ja, jeg fik smadret desværre lidt mere, end jeg håbede på, men sådan der. Så vil lige støvsuge alle de klodser deroppe først, så kan vi lige kigge, hvad der var i pakkegaven. Ej, det gør du ikke imod mig, det der. Eddermame er det dummeste sted. Okay. Op med klodserne først. Tæv ham der. Håber eddermame, jeg kan nå at hive dem nok ind. Så lige det sidste enten kommer, det kan nå vi ikke. Oh, fucking rende mig. Okay, hvis jeg nu lige vender røven til, så kan vi faktisk suge alle klodserne op, inden vi skyder ham der. Han kan
kan sgu ikke gøre meget, når han er en lille bitte dut. Så kan vi bare stå her og grine lidt af ham. Lige før jeg tror, jeg kan smadre ham bare med at... hvad fik vi egentlig af klodser for ham der? Militærklodser alle sammen. Vi fik guns. Vi fik en engine. Ikke noget, der er umiddelbart noget, hvor jeg tænker, wow, det skal vi bare have på vores bil lige nu her. Men nu har vi fået unlocket militærklodserne op, så nu kan vi begynde at stige level i det. Så det var en bonus. Så går vi efter den her, tænker jeg. Den er 1,4 væk. Den er modsat retning. Vi tager den der for at få penge. Så tager vi den anden bagefter. Ja, det er sådan, vi gør det. Men nu burde vi bare gerne møde de der militærbiler, ligesom vi møder de andre, der dumper ned i hovedet på os sådan her. Ikke bare. Bare lort afsted at køre hen det der. Jeg glæder mig lidt til at få Better Future. Det er sgu nogle bedre klodser, dem vil jeg gerne have. Så kan vi også svæve. Så skal vi ikke køre rundt på de dumme hjul. Når vi skal over de her bakker, så kan jeg skifte over til sådan en svævedimmer i stedet for. Så kommer vi også hurtigere fremad, for så kan jeg sidde og skifte imellem køretøjerne. Så kan vi tage et køretøj, når vi kører hen til questene, og et køretøj, når vi skal smadre det, der er ved questen. Udover det, så kan vi lave en flyvende base. På et eller andet tidspunkt også. Men all in due time. Så langt var, synes jeg, der heller ikke var væk. Okay, vi er der nu. Men vi skal hen og smadre den der dumme blok ind i midten der, som han er så glad for at give os en mission til, som han tager røven på os hver gang og aldrig giver os den der skide million der, han siger, han gerne vil give os. Men sådan er det. Jeg mener også, det er den sidste, det er træerne. Jeg mener faktisk, det er den sidste, det er klodser, vi skal smadre. Jeg er ikke sikker. Hvor vi endelig får lov til at smadre tossen, der giver os missionerne. Så han ikke stikker af. Han mener jo selv, at han har bygget den bedste klods nu. Fuck ramte jeg. Åh, det er det der dumme anker igen, mand. Det er anker. Nej, for helvede, det forbandede pis. Ja, ja, han lover mig 500.000 den her gang. Eller 499.000. Er det en deal? Fuck, nu af med alt det plader plader, lad mig bare smadre dit pis. Jeg har dejlige store guns nu, det skal jeg bare have lov til at blive brugt. Sådan.
kan vi også dreje. Det er det her, hvor han snyder. Han har sat sådan en dum blok på, at vi ikke kan smadre. Det er en del af questen, at han snyder. Så, nu giver han mig lov til rent faktisk at smadre den rigtigt. Det var det dejligt. Nej, okay, jeg skal bare lige op og snakke med ham igen. Det var lige til. Start nu tiden, for fanden! Kom nu. Videre plader, ævle bævle, videre. Start tiden. Store dejlige kanoner. Please fortæl mig, I virker. Jeg tror bare ikke, det er nok. Åh, måske. Nej, vi er nok igennem. For langsomt. Vi har ikke skadet noget. Sådan eller ej. Vi er nok igennem. Men sådan der. Okay. Vi forventede, at han ville dumpe ned i hovedet på mig på den måde der. Det synes jeg ikke lige var fair. Det havde jeg sgu ikke lige set komme. Okay, vi skal lige have opgraderet vores bus her. Med nogle bedre guns. Tydeligvis ikke godt nok. Vi kan sætte to af dem her på. Så kan vi lige tage de her og sætte her på. Gør det muligt for mig at smide nogle af de der sniper guns på. Det burde meget gerne ikke være i vejen for de der. Eller ikke. Så dem der sidder på siden kan komme derpå. Teoretisk set kan de også være her. Burde også have nogle en mere af dem her, vi kunne teoretisk sidde og smide ovenpå der. Maskingeværer. Ja, de er ikke særlig gode, de her, men alt ekstra damage på nuværende tidspunkt hjælper.
Shotgun er ikke det værd. Burstgun, det mener jeg, ikke er det værd. Vi har ikke flere missiler. Det kunne være rart med nogle flere missiler. Vi tager dem som det her, så kører vi ned og prøver det bedste. Så kører vi helt ind i snotten på den, så vi kan komme ind under skjoldene på den. Bare komme ind til batterierne, det er godt. Sådan der. Ha. Nu vil han gerne angribe mig, kom så med det. Her, sådan der. Så nu fik vi endelig lov til at smadre ham, så kan han fandme lære det. Så er sådan en søde. Nej, din gamle, sure skodspil. Ej, jeg fik en okay høst, det der. Det er bedre, en bedre boble, så den kan vi godt lide. Er vi stor nok range til at tage noget mere dernede? Ja, en lille smule. Lige suge lidt mere her. Ham. Det er vi ikke med. Jeg gider ikke køre derned igen. Det er spild af min tid. ja, vi kører hen over her. Nå, så ned til næste quest, og det kan vi jo så først nå til næste omgang, men sådan er det. Anyways, YouTube, det var alt for den her omgang, så hygge jer på YouTube. Ses.